Jeg hedder Rikke, og jeg er projektleder for områdefornyelsen herude i Bolsbro. Det er der nogen af jer, der ved, fordi at jeg kan genkende jer fra sidste fællesspisning. Eller også har jeg snakket med jer i en anden sammenhæng. Men jeg synes også at se, at der er nogle nye ansigter. Så derfor vil jeg lige kort introducere til, hvad det her overhovedet er for noget. Bolsbro har jo fået 30 millioner til at blive fornyet. Der er 8 pladser, der skal fornyes, steder herude. Dem kan I se over på den der julekalenderagtige tavle, der er derovre. I må gerne åbne lågen og se, hvad der er for nogle pladser, hvis der er nogen af jer, der er i tvivl om det. I må også gerne komme og snakke med mig om det. Og så er der 4 indsatsområder, og dem vil jeg ikke stå og forklare her, men det ene af dem, det er fællesskab og sundhed. Og det her arrangement er en del af fællesskab og sundhed. Det handler om at styrke fællesskabet og sundheden i Bolsbro. Jeg er som sagt over fra Bankovennerne, vi har et bankospil, der kører hver søndag klokken 6:30, og vi er altid færdige sådan cirka 5:30. 3:30, og så er vi på. Klar med det samme, til dem vi begynder også at have lidt sult efter at lave den her spænding. Det gør vi jo sådan, og så tager vi jo altid til et eller andet.